Du skal ikke tro, at du er noget. Vi kender alle jantelovens formanende udsagn, der lige siden Sandemoses roman har fældet dom over danskere med nye idéer. Heldigvis får man ikke bøde eller kommer i fængsel for at bryde janteloven. For hvor vil Danmark være, hvis ikke vi hver dag turde tro på, at vi er noget, at vi kan noget? Innovation er ikke længere noget, vi kun taler om i first mover virksomheder eller i bestemte brancher. Innovation er blevet et grundvilkår i supermarkedet, hos vognmandsfirmaet, i kampen for at tiltrække turister fra hele verden, kort sagt på alle de områder, som er vigtige for at skabe vækst. Desværre hører vi til blandt dem, som er mindst villige til at løbe den risiko, vi bliver nødt til at tage, hvis det næste Skype eller en helt anden stor opfindelse skal have sin oprindelse i Danmark. Og desværre får vi ikke nok valuta for pengene i de mange innovationsordninger, der findes i Danmark. Jeg tror, at vi kan gøre det bedre. Lad os samle landets bedste hjerner og sætte dem til at gennemtænke, hvordan vi får et mere effektivt og gennemskueligt innovationssystem. Vi kan jo kalde det et nationalt innovationsråd. Lad os give forskerne på landets universiteter bedre rammer til at understøtte arbejdet med erhvervslivet gennem en ny incitamentstruktur, der belønner forskere for deres samarbejde med erhvervslivet, og ikke kun for, hvor mange gange man er citeret i diverse tidsskrifter. Lad os udnytte, at der findes en lang række meget stærke forskningsmiljøer i Danmark, ved at kapitalisere på den viden og de idéer, som er i miljøerne. Vi skal evne at skabe flere nye virksomheder med udgangspunkt i forskningsmiljøerne. Forandring i dag, vækst i morgen.